Hvordan mødte I hinanden? Nu er det jo ikke nogen hemmelighed, at vi har fået videre, at Frederik også er med i det her sæson af Paradise. Er det der, I mødte hinanden? Nej, vi mødte hinanden hjemme i Danmark. Faktisk en måned inden mødte jeg på en natklub, men lidt igennem en ven. Så det var meget sjovt. Mm. Ja. Hvad faldt I for ved hinanden? Humoren. Humoren. Frederik er det sjoveste, jeg nogensinde har mødt. Jeg ved ikke, hvad det sådan, om man kan sige præcis, hvad det var. Jeg tror bare, når man er sammen, og når man er på daglig basis, så kan man bare mærke, hvis man klikker. Det er man ikke rigtig i tvivl om, så Fie og vi er bare rigtig glade for hinanden, og vi kan dele ting sammen, og der er sgu ikke noget filter der, og vi kan bare være ærlige over for hinanden, så jeg tror bare, det var det at have en... have en at snakke med omkring alt, og dele alt, især også for dig. Du har mange ting, som du ligesom også har åbnet dig op omkring, og jeg er taget ind og uden at dømme og så videre, så jeg tror bare, det var det. Ja, for hvordan er det at være kærester med en, fordi der er så offentlig kendt? Ja, til tider en smule svært, men igen, som jeg har sagt før, altså når vi er under fire væk, du og jeg, jamen så er det bare mig og Fie. Så tænker jeg egentlig ikke over, at du er Fie Laursen, så er du bare Fie. Så du er også bare en pige, ja, et eller andet sted. Hvad har været jeres mest romantiske øjeblik? Mindst eller mest? Mest romantiske øjeblik? Jo, det var, det ved jeg. Kom med den. Jo, altså det er det, jeg synes. Bring it! Ja, det okay. Det var inden vi blev kærester, sådan, hvad var det? Det var lige en jul, var det den 23. Jeg vidste ikke, om han ville være kærester. Det vidste jeg ikke. Det var lidt sådan, ja. Og så sagde han, at jeg skulle gå på værelset, og så gik jeg hjem på soveværelset, så var du ude, du havde købt nogle lanterner i gave og tændt nogle lys, og så fik jeg en ring og et rigtig sødt kort, og så begyndte jeg bare at grave. Og du var sådan der, it's happening, det sker nu. Jeg troede, han ville spørge, om jeg skulle være kæreste, men det gjorde det ikke. Ej, det var ikke lige tidspunkt, åbenbart. Ellers nytårsaften, da du spurgte, om vi skulle være kæreste kl. 12, det var også romantisk. Bestemt. Hvad er jeres fremtidsplaner? Flytter i lejlighed nu her. Vi bor i min lejlighed nu, eller nu er det så vores, men vi får vores, du har begge to skrevet under. Ny lejlighed? Ja. Hvor der ikke kun står dit navn på dørskiltet, men også mit. Ja. Hvor vi kan danne nogle trygge rammer og have en... Få en hund? Igen. Det har du så ja til. Ja. Det kommer nok til at ske. Ja. Kommer man til at se jer kysse i årets sæson af Paradise? Det kan vi jo ikke udtale os om. Måske. Ja, er I bange for at se den anden lave noget med andre? Ja. Er du det? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Jeg er ikke. Nej. Du har kysset uagtet, altså også inden Paradise. Jeg har kysset med piger før, du har kysset med fyre før. Så det er vi egentlig rimelig afklaret med, tror jeg. Det er også det samme nu, så det er lige meget, hvad der er sket på det hotel. Altså.